bestilling, så fik jeg Bertel Haarder, dengang han var integrationsminister. Der skulle laves en velkomstpjece til nydanskere, og den skulle jeg så skrive, og den hedder så Tissemænd og Tissekoner. Og den lyder sådan her. Danskerne er sandsynligvis verdens bedste elskere. Vi er frækkere, smukkere, lækre og langt mere metroseksuelle end alle andre folkeslag. Og vi ved det. Vi kan simpelthen ikke få nok. Vi er love machines, levende lysthuse og tobenede bollemaskiner, som leverer varen når som helst, hvor som helst og helst, også med hvem som helst. Danskerne er Nordens latinoord. Vi kan simpelthen ikke lade være. Når mænd mødes, er det god skik og brug lige at ryste dealer og tisse over kors, ligesom kvinderne nuller brystvorter og slutter kønsdele på hinanden i forbindelse med veninde waxing, som gerne gøres på brasiliansk manér. Danskerne er en nation af spillefugle og konkurrencemennesker, og derfor elsker vi at knippe om kamp. Man mødes i knipperier og knipper om, hvem der er bedst. Man spiller for eksempel fisse, eller man kan spille pik. Man kan spille den alene eller på hinanden, og almindelige danskere har gennemsnit 6-8 gange om dagen. Noget er rigtig frækt af porno, og da de fleste danskere nogle rigtige frækkere, er pornstar en af de fineste titler, man kan smykke sig med. Når danskerne rigtig er i stød, siger vi, at det swinger. Mine damer og herrer, og vi har særlig hygge eller svingerklubber, hvor vi har sex med hinanden, bytter partner, finder nye partner og underviser vores børn. Vi har sex med hunde, heste, kaniner, høns og sågar ung. Mange danskere dyrker seksuelle fetish og slikker på stiletter, går i vakuummadras, trækker kondomer om hovedet eller går i latexundertøj, når vi er ude at handle. Halvdelen af landets industri består således af kondomfabrikker. I Danmark er sex en folkevidenskab. Dansk er missionæren, spansk er mellem brysterne, kan få smellet uden den sidste olie, græsk er i numsen, fransk er oralt, gensidigt fransk er dobbelt så godt, svensk er med hånden, 69'erne er for sjov, og ved at tænke i form for tunge slaskeri, dyrkes ivet på knipperier, spækkerier, stullerier, slikkerier, kysserier, ærerier, eller sågar de allernyeste, mine damer og herrer, onanier. Porno er så vigtigt for danskerne, de har opkaldt en hel generation efter det. Porno-generationen. Man starter tidligere, hvis man er dygtig nok, kan man tjene sit land ved at blive porno-skuespiller eller pornomodeller og optræde for folk i de førnævnte dekulørte blade. Royalter, der er messer for erotik og sex, hvor danskerne stemmer sammen og shopper klithatte, pikringe, vakuumpølser og dildi med samme selvfølgelighed, som franskmænd handler øst eller pilse. Ligesom eskimoerne har mange år for sne, har danskerne endeløse synonymer for deres elskede kønsdele. Babser, patter, kajoler, tasker, nødder, batterier, fissen, filet, stangen, staven, grenen. Danskerne er deres kønsdele, tissemænd og tissekoner. Derfor passer de også så godt sammen. Danskerne er kort og hårdt fra butikken, hvad brasilianerne er fra fodbold. Danske elsker alt det italienske ikke er, og til forskel for de overvurderede barbarer i syd, er vi hyperfølsomme, da næsten ingen af os er omskårne. Vi er frigjorte og slet ikke kropsforskrækket, og vi elsker at udstille os selv og dele glæden over vores perfekte kroppe med vores medborgere. Vi er danskere med respekt for sig selv, har således både læst og optrådt i de såkaldte dameblade. De samme dameblade, som i øvrigt er en af landets allerstørste eksportartikler. Når det gælder sex, mestrer danskerne alle andre sprog. Norsk er med tilskuer, russisk er mellem lovene, tysk er med pisk og italiensk er, som vores gode ven Berlusconi siger, i armhulen. Skal man være rigtig dansk, gælder det først og fremmest om ikke at være generet. Hvad fanden, som vi siger i Danmark, man er jo altid lidt ude med laktasken, og skulle man høre de kinesiske klokker ringe, er der jo ikke noget, der er så skidt, at det ikke er spildt himmelmænd for noget andet godt. Så når du giver dyt i bamsen lige i måsen eller nukastjernen, eller tager den dobbeltstyle i dåsen, ved du er faldet godt til, og godt på vej til at blive en rigtig tissemand eller tissekone i dit nye land. Velkommen.